Og så skifter vi i den grad spor. Vi skal ud på et meget, meget specielt løb sammen med vores gode kollega Brian Lindhoff, hvor der er blodensmurte zombier som en del af det. Hvad er det, der sker, Brian? Det er et løb, et zombieløb, der bliver afviklet for femte gang. Det handler om, at man har sådan nogle liv her hængende om livet. Man skal klare sig igennem, det skal hedde sig, at København er blevet evakueret. Så skal man klare sig igennem til nogle sikkerhedszoner. Det er der 2500, der deltager i. De har givet op til 1200 kroner for en familie for at være med. Man kan se, at zombierne står dernede bagved. Man kan måske også fornemme, at det er rimelig smattet, det man løber i. Og så er det, man så gør, det er, at man løber mellem de her sikkerhedszoner. Ideen er bag initiativtagerne, at de skal afprøve det udstyr, de sælger, som er sådan noget, som er sådan noget teaterudstyr og udstyr, som man bruger til at rollespil og teater. Det mener de, man kan gøre sådan her. Når man kommer ind igennem sikkerhedszonen her, så kan man se, at der hele vejen er folk, der forfølger en. Men i det hele taget, 2100 løber den her tur. Og af de 2100, der er de 400 zombier. Det kan man se, folk, de har fået en lille pause her. De 400 zombier, det er både voksne og børn, der står i kø for at få lov at komme til. De skal gøre folk bange på den her rute, og man tager det faktisk mere seriøst, end man skulle tro, fordi jeg må fortælle, at reptilhjernen, som vi alle sammen er udstyret med, den kan ikke kende forskel. Det vil sige, når man er bange, så bliver man bange. Man kan ikke fortælle sig selv, at det her det er skuespil, og det kun er folk, der er klædt ud. Mens jeg løber det her vand, så lad os prøve at høre en gang, hvad en initiativtagerne, arrangøren René Vendt, han fortæller om, hvorfor folk er nødt til at deltage i det her, og hvorfor det er så fedt. De mennesker, der kommer ud og deltager i zombieløbet, det er jo alle sammen nogen, som ikke nødvendigvis er den klassiske løbertype, men det er folk, der er entusiastiske omkring det at få en speciel oplevelse og godt kan lide det overnaturlige og zombie og sådan nogle ting der. Kan det ikke også blive for meget? Altså, kan det ikke blive for skræmmende, også i forhold til, der er børn? Jo, altså, der er nogen, hvor vi simpelthen har måttet ud og hente dem på ruten og og køre dem i sikkerhed, eller haft dem med ind i zombie-makeupen for at vise dem, prøv at høre her, det er bare nogen, der får en makeup på, og det er bare for sjov, det er ikke alvor, og det har også hjulpet, og der har også været nogle forældre, hvor det, ej, tak skal du have, det var simpelthen så rart, at Sofie, hun kunne få lov til at se, at det faktisk ikke er rigtigt. Så vi hører René Vendt fortælle her, så er der faktisk en årsag til, at man har en lang række retning. Fattige zombierne, de må ikke slå, de må ikke slå dem væk og udvise aggressivitet, når de forsøger at tage de her liv, man har hængende omkring sig. Man har tre liv, og det er sådan, at for hver liv, der bliver taget på den her tur på fem, nogle løber også 10 kilometer gennem mudder, gennem vand, gennem alt muligt, der får man en straf. Og nu kan I se, nu er det faktisk lidt svært at opføre, for der er sådan nogle typer. Men så skal man altså løbe for de her zombier. Jeg har faktisk ikke glemt, hvor jeg skulle hen. Men ideen den er så, at den her frygt, den skal ligesom få folk til at føle sig i live og også opleve noget anderledes. Prøv at høre en fremtidsforsker, hvad hun synes omkring det her fænomen, altså den her tendens. Det her med, at vi lever i et samfund, som er så trygt. Folk lever længere, end de nogensinde har gjort før. Der sker ingenting. Så man er jo nødt til at gå til et eller andet angstfremkaldende for at få det der gys, for at få det der adrenalinkick. Det er ikke ligesom og gå og være lidt bekymret over ens eksamen, eller tjener jeg nu penge nok, eller får nu et rigtigt arbejde. Det der med virkelig at få sådan en angst-rush, det er der ikke rigtig så meget af i det moderne samfund. Så der er også en hunger efter det, og det vil man faktisk gerne betale rigtig mange penge for at opleve. Og Brian Lindhoff, har du så mødt nogle af de her børn, der bliver bange og skal med i sminken? Og hvordan fungerer din hjerne, når du bliver udsat for de her zombier derude? Kan du mærke det? Ja, jeg har mødt en voksen, der er bange i hvert fald. Det er faktisk rigtig værre, end man lige skulle tro, når man kommer igennem de der mennesker der. Men jeg en far med sin søn, som... jeg skal lige finde ud af, hvad jeg skal. Jeg så en far med sin søn, som sagde, hvor sønnen græd, og han måtte prøve at forklare ham, at det her, det er altså... Det er bare folk, der er klædt ud, og der er for voksne, der løber og holder deres børn for øjnene, mens de løber igennem nogle af de der scener, ligesom den, vi så her ved pumpehuset, hvor der ligesom er lidt mere gang i den, og hvor det kan se uhyggeligt ud, men... Det, folk vender altså tilbage. Der er kø for at komme med. Selvom jeg sagde 300 kroner for at være med. Op til 500 kroner, hvis man både skal være zombie. Det er der nogen, der er. De er zombier. Så tager de en omgang som zombie. Bagefter løber de den her tur på 5 kilometer. Så det er altså bare med at få meldt sig til i tide, lyder det, hvis man skal være med i det her arrangement. Når man nu bevæger sig rundt på ruten herude, ja, så kan I se, hvad der er, nogen af dem bliver mødt af. Og man kan ikke rigtig komme til nogle af siderne. Der er vand på den ene side. Og der er et hegn på den anden side. Så nu... jeg skal lige igennem det her en gang. Men selve løbet, det bliver sendt til afsted. 25-30 deltagere. 25-30 deltagere af gangen.
Og de bliver sendt afsted fra nu af og frem til klokken, lige før klokken 5. Og det er sådan, at løbet skal lukke klokken 6, formodentlig også fordi, at det er der, hvor solen går ned, og det bliver mørkt. Og der bliver man så sendt afsted i de her blokke, folk skal igennem. Det tager sådan cirka lige under en halv time for de allerhurtigste at gennemføre. Og det er faktisk hurtigere, end man skulle tro, fordi det er ikke bare 5 km, det er mudder. De er op og ned og skrænter. Det er steder, hvor man ikke kan få fodfæste. Og så skal man for eksempel op ad sådan nogle bakker, som den, man kan se bag her, hvor man kommer alligevel et godt stykke op ad i mudderet for at komme igennem. Samtidig med, at man altså mange gange skal finde andre veje, omveje, løbe i vand til knæene for at komme ud om de her forskellige zombier. Men altså, løbet stopper klokken 18, og til den tid har i alt 2100 løbere, 400 zombier været igennem. Og hvis jeg er rigtig heldig, så kan det være, at jeg overlever. Altså Brian Lindhoff direkte med, og ja, ser. I kan måske se, at Brian Lindhoff har fået kombineret to af sine store passioner, nemlig sit arbejde og løb.